Kan du se en båd et andet sted? Laver I? Er det så en anden båd? Må jeg se, hvad der står? Der står båd. Jamen, kan I ikke. Men det er jo en ubåd. Kan du se en båd et andet sted? Og så kan jeg sige, at der står ubåd her i stedet for. I got it. Fordi hvad for bogstaver der får en båd, for det bliver til ubåd? Ubåd. Hvad står der? Hvad for bogstaver der mere? U. Det er nemlig rigtigt. Hvad har du fundet der? Jamen, vi har godt set den, så jeg kan blive siddende. Ja. Du har et hvad? Hvad står der der? Hvad står der her? Jeg ved ikke. Ur. Ski. Ski. Og jeg er over. Og der går nærmest hej. Ja, der står nærmest hej. Men der står noget, der minder om hej. Hvad kan det være? Fly. Fly. Nej, det her er fly. Der står der hej. Sorry. Hello. Ja, det er godt nede højere. Det er bare totalt lørdag i dag. Vi har lavet puslespil hele formiddagen, og en ting, min lillebror er ved at designe noget op til soveværelset. Min lillebror lige tegnet. Det er mega flot. Så vi kan få lavet de der natborde deroppe bagved. Han kan noget her, min lillebror. Og her er vores to kaniner forresten. Der mange, der spørger, hvad de hedder det her. Den sorte, det er Sky. Og den brune er Chase. De er søskende. Og drengen, han er kastreret. Vi plejer at have et sandbad her, men det er altså desværre gået i stykker. Plexiglasset flækket. Men jeg er også ved at overveje en nyt form for bord her, som ja, fordi det her det er jo bare sådan en lappeløsning, men de er så glade for det, og det fungerer så fint, at vi kan åbne her, og så kan de hoppe ud på tæppet, når de har lyst. Men, se om de gider at sige hej lige nu. Ja, I er så fine, ikke? Jeg tænker, I må være fra 19 af eller sådan noget. Er I ikke det? I er fra 19. Fra marts 19, tror jeg. Nå, dagen i dag har simpelthen bare været total afslapning herhjemme. Pigerne har lavet en masse, vi har lavet en masse milliardpuslespil, og så har vi brugt det her. Vi har fået for nogle en pakke, jeg købte et nyt vasketøjstativ. Hvor der var sådan noget her i. Det har vi gjort flat, og så er vi faktisk i gang med at male på det, så vi har lidt hjemmelavet gavepapir. Jeg synes, det er sådan en super god måde at hvad skal man sige, genbruge og gøre ting til den ekstra nytte. Så BVM, det har de siddet og malet på, og vi har lavet vandperler, og vi har lavet alt muligt. Og så har min lillebror og jeg også målt op til at kunne få lavet et, hvad hedder sådan et, form for natbord og sengegær deroppe til. Det tager længere tid, end jeg måske nok lige havde regnet med, men min lillebror, han er enormt patentlig skyld. Det er negativt. Han er enormt omhyggelig. Det var jeg lidt efter. Og virkelig dygtig til sådan de små detaljer. Så det sidder han og regner på og måler på. Så det er han i fuld gang med. Men ja, nu vil jeg få sat noget vasketøj over, og så vil jeg egentlig også snart hoppe i seng, fordi at i morgen skal vi til ballet. Og så må vi se. Det er egentlig bare det, der planen er i morgen. Men tak fordi I smager. Giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace.